Jamen, i Svanninge Bjerge, der er vi meget optaget af at skabe den her variation i naturen. I den sammenhæng, der er vandet, som vi har hernede bag ved os, rigtig vigtigt. Man kan se den her sti, der fortoner sig ind i landskabet, som er skabt af kvæget og dyrene, der vandrer igennem her, som også er med til at lave den her variation. Og det er alt sammen billeder, vi bruger aktivt i vores natursociale indsats, hvor vi arbejder med udsatte unge og laver forløb sammen med en række kommuner og organisationer og er sammen om ligesom at skabe noget, der i særlig høj grad er meningsfuldt for de her unge mennesker. Det er vi meget optaget af i Bikumfonden, at de skal også høres.